må være lidt på gætteplan. Jeg gætter på Gribskov. Gør du det? Ja. Det var sådan set meget fornuftigt. Nå, man sige. okay. Det var dejligt. Ja, det var det. Vi var igen i Gribskov, og det ligger lidt sydligere end Kongens Bøge. Så der var lidt drillen i det, kan man sige. Ja, for jeg må indrømme, det var derfor, jeg tænkte, hvor er det igen? Ja. Vi bliver faktisk i de royale højder, hvis man nu kan sige det på den måde, fordi fra Dronningestolen er der en fantastisk udsigt, hvor man blandt andet kan se ud over Østersøen. Men vi skal da lige have på plads, hvor står Dronningestolen henne? Det har jeg hørt. Er det Frederiksborg Slot, er det Kronborg eller Møns Klint? Det er... jeg tror, det er hernede omkring, hvor jeg bor. Ja, Møns Klint, ja. Hvad siger I? Møns Klint. Er I enige om det? Ja, det er vi. Jeg er sådan set også ligeglad med enige, bare jeg får det rigtige svar. Ja, det er det rigtige svar, det er, men det er så. fuldstændig rigtigt. Og det vil sige, at med den snæverst mulige marken, er det altså Hanne fra Nykøbing, som går videre til dagens finale. Tillykke med det, Hanne. Og Tove, tak for indsatsen, Tove, og held og lykke i politik, ikke? Tak skal du have. Det er godt. Okay. Hej. Hej.